Goddag og velkommen til god mad. Jeg er crazy! Savner du lidt lækre sager, kunne du bage pandekager. Først du tager dig en skål, dernæst deciliterbål. Kommer 2 du mel du tager, og 4 mælkevand med arm. 2 styk æg du nu skal slå i dit skål, men pas nu på. Rør i skålen kort fortalt, drys nu blot en teske salt. Gør med sukker lige så, lad den i en time stå. Da dejen snart er klar, hentes mor ja eller far. Når man steger pandekager, er det nemlig varme sager. Hvem kan nyde lækre stabler, hvis hånden den er fyldt med væbler? En pandekage, den skal plejes, på begge sider skal de steges. Op på panden, de er brune, og serveres straks som brune. Gem en ramse i din lomme, og lad mig ønske velbekomme. Husk at selvom retten smager, er det stadig pandekager. I snesesvis de ej er sunde, men lever maver som er runde.